Pedersen mistimer, og en god afslutning. Fint hentet sted udefra af Danny Olsen. Ja, Kasper Pedersen kommer lidt på mellemhånd, forsøger lige at presse Danny Olsen ved at tage et step op. Danny Olsen rutineret, lader sig ikke gå på af den lille forfinde. Fræk afslutning fra distancen. Selvom Nikolaj Larsen ser ud til at være i fuld kontrol ind i kassen. Danny Olsen finder rum. Indlæg fra højre ind mod Stefan Petersen. Chitler Rolandsson hætter væk. Daniel Christensen presser på. Morten Duncan med en fin afslutningsmulighed. Ja, afslutningen fra før rigtig fint. Gennembrud i højre siden af AGF. Den havner ned hos Duncan, der resolut afslutter med venstre foden. Børsting. Ene Voldsen tilbage mod Børsting. Glimrende OB-spil. Han knalder den direkte ind til Nikolaj Thomsen. Der ligger den over. De to mål mod Hobro bliver ikke prompte. Fuldt op med endnu en. Nej, en stærkt angreb af OB. Og derfor kan man også godt tillade sig at forvente mere af Nikolaj Thomsen. Scorer to flotte scoringer mod Hobro her. Får masser af tid til at lægge bolden til rette. Som minimum, så skal han ramme kassen, og så må Stefan Rasmussen ud i en redning. Men at sparke den over, det er ikke acceptabelt. Stærkt indkast fra Mikanovic. Daniel Petersen. Stefan Petersen. Helle Christensen med en fin aflevering. Bjarnason 1-0 til AGF. Islændingen skaber et mindre vulkanudbrud hos de medrejsende AGF-fans, der overraskende tager teten i Aalborg og lægger fundamentet til ren og skær pokalhistorie. Ja, og det har duftet af en AGF-scoring i næsten 20 minutter nu. Det her, det er kontrolleret, men der er ingen OB, der følger med det her løb, der kommer i bagrummet. OB'erne kigger fodbold, og så bliver den let og elegant chippet i det bagerste område. Og så står islændingen altså fuldstændig fri og kan sætte den brede inderside på. Det er en stærk scoring for Bjarnason og AGF. Et kaos i OB's forsvar, det er vi ikke vant til at se. Kent Emil Petersen har fokus. Jeg tror, det er på Duncan, men der kommer løbet bag Kent Emil. Og hvor er Blåbær for eksempel i situationen her? Han står uden for feltet. Vi skal se på Viaplay. Danny Olsen med muligheden og med et frisk forsøg, som Nikolaj Larsen har styr på. Ja, det er en fin afslutning. Direkte. Duncan kan ikke nå ind over returen. Der er Kent Emil Petersen. Jønsson. Jeg ordner ind i feltet. Duncan snitter den! AGF'erne stormer mod et succesresultat i Aalborg. Morten Duncan Rasmussen scorer til 2-0. Og Glenn Riddersholms våde drøm er på vej. 2-0 til AGF. Riddersholm har kaldt det her et mirakel. Det ved jeg ikke, om vi kan kategorisere det som, men det vil være et kæmpe resultat. Og det her, det er jo stort for AGF. Man kan jo se både spillerne, men så sandelig også fansene her i AGF. De er godt klar over, den her scoring, det gør, at det ene ben allerede er i parken til pokalfinalen. Men OB, hvor er det også skidt og passivt. De kommer til at stå 3-3 ind i boksen, fordi Bachmann bliver deroppe efter indkastet. Men Nikolaj Larsen, skal han ikke ud til den her? Skal han ikke lidt længere ud? Kommer på mellemhånd. De dækker ikke ordentligt op. I stedet for at tage hver sin mand direkte ud, de tre OB'er, så kommer Duncan til at stå fuldstændig fri. Ingen pres på boldholderen, når Jens Jønsson tipper den ind. Jønsson samler op efter Rolandssons forarbejde. Svenskeren glider stærkt igennem. Super arbejde, som Thomas Enevoldsen har problemer med at samle op på. Jønsson kommer HB'en og stikker den videre til Nikolaj Thomsen. Thomsen med blik for Enevoldsen med en kæmpe mulighed. Og han føler også, at Dagbjerg Burkhardt skal være mere opmærksom. Jeg ved ikke, om han synes, han får et skub. Klimmer det indlæg. Steffen Rasmussen har problemer. Ditlev Rolandsson hammer den over. Er det Daniel A., der når forbi og blokerer den her skud for Rolandsson?